sammen til galoppen der, ja. Det er godt. Over på langsiden, overgang til skridt, og vi venstre galop. Super. Vi vil med at ride venstre galop. Super, super. Godt, godt. På langsiden, overgang til skridt. Lidt over frem og kravet. Langsiden, hver taget. Ikke for stærkt i kravtempoet. Ikke for stærkt. Ja, ja, ja. Ikke åbne midt i der. Fint. Ja. Hold tilbage heroppe i hjørnet og hver side. Godt, sådan. Lige lidt stærkere, lidt stærkere. Tempoet. Roligt, roligt. Du også giver ham tid til at sætte benene. Ja, sådan. Udmærket start. Skidt herfra, så nu til at være i orden. Godt. Næste langside, vær stadig. Med hovedet på sned. Sådan, ja. Det var godt. Det var godt. Nu der, jeg er rigtig sådan, ja. Godt så. Yes, vold tilbage heroppe fra hver side. Mere rundt til venstre. Der ja. Sådan. Yes. Det var godt. Roligt, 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 roligt. Halvt for højre, halvt for højre. Ja. Sådan. Godt så. Godt. Roligt. Ja. Sådan. Godt. Jeg lige til et øjeblik. Det er meget godt, at du er for stærkt. Grundtempoet også. Fordi så bliver han lidt for hurtigt sin benløfte med. Er der på første galopspring af. Det er de krav, det er de små ting, vi kigger på, når vi kommer op i de der P-klasser, ikke også? Og der er det altid sådan nogle ting der, som er udslagsgivende. Det man forventer, alt andet er bare i år. Ja, så bliver han en lille smule slaps der. Prøv igen at lave en overgang. Ja. Og igen kan man mærke, at han så du har ham ude i hånden. Jeg får lov til at stoppe op. Sådan. Nå, det var godt. Det var godt. Der har han det bedre på skridt til galop. Prøv det en gang til. Og så sætter ham langsommere, langsommere. Sætte. Og så når du gerne vil have ham til at lave overgangen, så er den der. Nå, det var godt. Det var godt. Vi prøver lige venstre om en gang. Det er meget svært. Ja. Det er svært. Hvad synes du om den overgang? Hvad? Ja. Han tog en lille, tog nogle spotskridt. Hvis du travbinder garanteret. Så prøver vi at lave en overgang tilbage igen til skridt. Ja, okay. Men den overgang blev kun god, fordi du presser bagfra nu til højre. Nej. Så
Så næste gang vil jeg gerne se en overgang, hvor du har en lige i rammen, og ikke mere i venstre i forhold til højre. Du må ikke smide. Ja, allerede til skridten. Lad være med at presse ud til højre. Man skal gå lige. Du skal lige meget drift på begge sjenkler, så du har dem lige på hånden. Sådan der. Og så kommer anspringen. Ja, godt. Sådan. Yes. Nej, sådan. Nu holder du fast på ham herude højre. Højre sjekkel hjælper din højre tøjle. Højre skulder tilbage på dig selv. Sådan. Så venstre bagben kommer der ikke, hvor det skal være. Og så kan du lave en overgang. Aløjsa. Nu er flot. Slap mig. Nu er godt. Vi traver det igen. Men der er ikke for mig. Altså, den har det i sig. Den er bare ikke stærk. Og det er så der, hvor vi skal arbejde. Den kommer ind på plads. Det må du så acceptere. Sådan. Og det øjeblik, han bliver brug på højre hånden, så retter du ham tilbage, så han ligger korrekt i begge dine hænder. Yes. Godt. Godt. Det er ikke en nakke, du får på ham der. Det er rigtig godt. Sådan, ja. Ikke stærkere, ikke stærkere. En gang imellem, gerne gå lidt længere tilbage. Husk at engagere ham i sjenklen til eventuelt til pisken. Så han lige får trukket bagben. Ikke skal presse ham ud til højre med bagpressen. Ja. Sådan, ja. Det er kommet den der nakke igen. Det var godt. Sådan. Ja. Gå så lidt længere tilbage i tempoet. Start med at holde op ud højre. Så op ud højre. Rigtig. Ikke skal lade ham posere. Sådan. Halløjsa. Nu er det helt andet på det at se på, det du startede med. Fordi du får ro i traven, får ham ind i rammen, og får ham til at få en lidt bedre travbalance. Pas meget på højre, pas meget på dig selv. Du vil gerne korrigere ham ind i venstre, kan jeg se. Det er sådan en lille unode, du har. Og så når den bliver bedre og bedre bag, så tager vi så side på side. Og hvis du kan få den dertil, så flytter du dig fra 65 til 70% med det samme. Fordi alt andet det har han. Alt andet har han. Han har en udstråling, han har den der stolte folk, som går rundt. Han skal bare have den dybde i trav. Og sammen skal loppen også blive bedre.